hedder Hugo. Jeg har stukket af hjemmefra. Kom med, så skal I se mit nye hjem. Og her har jeg så 1 milliard spillerfilm, som er helt min egen. Ja, kom her. Spider-Man, Ninja Turtles, Xbox, PC, Vildsmæl, FIFA, Gold Edition, Pokémon. Vi har det hele. Woo! Det sagde jeg, at jeg har alle mine telefoner. Jeg kan så lige tage en telefon, så ringer jeg lige til Rita. Hej Rita. Jeg er stukket af hjemmefra. Ses. Det er mit fjernsyn. Det er så her, jeg har min iPad, hvor jeg kan spille Hugos eventyr. Download den, den er for vild. Og det her, det er så min computer. Og det er også min computer. Og det er også min computer. Og det der er min computer. Her har vi mit anlæg. Det er mega fedt. Det kan bare lige spille alt muligt musik. Fanger du noget? Ja, t-shirt. Det er også fint nok. Her står alt mit legetøj på mit legetøjsværelse. Det er mega fedt. Jeg har alt mit legetøj til mig selv. I'm your father. I'm your father. Når man har sådan et stort værelse som mig, så er det rart, at man nogle gange bare lige kan tage sit løbehjul, som man har brug for. For det må jeg alt det med, at jeg kan bruge hele verden. Så er I for at stå. Her er så mit træningscenter. Det er mega fedt, så kan jeg holde mig i form. Jeg tager bøber. Så kan man bare få alt det kage, man har lyst til her. Vil jeg ikke bare tage en kage? Og efter sådan en vild dag, så er det mega fedt, man bare kan lægge sig til at sove i sin senge eller sofa. Godnat. Hvad sker der? Hvad er der værd? Kan du ikke lade være med at tænde larmen igen? Aaaaah! Hjælp! Hallo? Hvad er du søde? Det er ikke der væk herfra! Vi vil blive hjem! Hej Rita, det er Hugo. Jeg vil bare lige ringe og sige, at jeg flytter hjem til Jesperhus alligevel. Hej.